Velkommen til præsentationen om stabilitetskriterier og krængningsforsøget. Jeg vil først fortælle lidt om en krængningsforsøg. Og et krængningsforsøg, det er noget, som man skal lave på skibe, når skibet det for eksempel er helt nybygget på værftet, eller hvis man har haft et dok og lavet et større arbejde på det, for eksempel forlænget skib eller noget af den stil. Og det man egentlig gør i krængningsforsøget, det er, at man efterviser, at skibets hydrostatiske tabeller er rigtige, og helt specifikt så viser det, hvad GMT er for skibet, som det nu ligger. Og der er nogle regler. Alle passagerskibe uanset størrelse, samt alle fragtskibe med en længde overalt på over 24 meter, skal gennemgå et krængningsforsøg, før det tages i drift. Det skal også udføres, hvis skibet har gennemgået større strukturelle ændringer. Det skal udføres med en repræsentant til stede for IMO eller i praksis et klassifikationsselskab. Og man udfører det, når skibet er stort set færdigt, altså for et nybygget skib. Og så har man ikke fyldt det med last og materiale, man har ikke fyldt tanke osv. Men kun det absolut nødvendige. Og så udfører man det med skibet frit i vandet og i roligt vand. Så praktisk så skibet er fortøjet med nogle puller der i et havnebassin, og så slækker man trodserne af, og så skubber man det ud, så det ligger frit og skvulper det ud i havnebassinet, og så laver man krængningsforsøget. Det er vigtigt, at der ikke er frie væskeoverflader. Så tankene de skal så vidt muligt være enten helt fyldte eller helt tomme, dem som der er noget i. Hvordan gør man det så? Man placerer 2 penduler et sted, for eksempel en lugekarm, og så hænger man pendulen ned, og så loddet, nu skal jeg lige have en laserpointer på, loddet nede i bunden, det sænker man ned i et kar med noget olie, typisk for at dæmpe bevægelserne. Og så har man 2 penduler på den måde, og så flytter man en vægt ombord på skibet, en kendt vægt, en kendt afstand, således man får en krængning på et sted mellem 1 og 4 grader. Og hvis vi nu forestiller os skibet set for enden af her, så har vi en kendt vægt Q, den vil vi gerne flytte over til modsatte sted eller på den anden side af skibet, typisk. En kendt afstand. I praksis, det er ikke fordi, man skal begynde med en kran og flytte en vægt. Det vil typisk være sådan noget palletanke eller noget lignende, hvor man simpelthen bare pumper noget vand fra den ene side til den anden. En kendt mængde, en kendt afstand. Hvad sker der så, når man flytter en vægt fra den ene side til den anden? Jamen, vi får en tyngdepunktsflytning tværsskibs. GG1 kalder vi den. Og det vil sige, at der er en ændring i momentet om diametralplanet. Hvad den momentændring? Jamen det er Q, det er vægten på massen, vi flytter, gange D, afstanden vi flytter den, og så delt med hele skibets deplacement. Jamen det er, hvor meget flytter tyngdepunktet af hele skibet sig fra den ene til den anden side. Undskyld, det er den her. G til G1. Det er så meget, den flytter sig, når vi flytter den her vægt. Q for den her afstand til den her afstand her, eller den her position her. Og der kan vi jo se, at den skibet kommer jo en ny ligevægt, og ligevægten det er med, altså hvor opdriftslinjen går igennem tyngdepunktslinjen. Og det er også den krængning, som pendullinjen den indfinder sig i. Så når vi ved, hvad pendulets længde er, og hvor stor penduludslaget er, så den her trekant her, den er faktisk lige dannet med den her trekant her, som er dannet af GMT og på den ene led, og så tyngdepunktsflytning på den anden led. Så hvis I nu bider godt mærke i det her udtryk her, tyngdepunktsflytning for hele skibet, det er lige med Q gange D, det er med deplacement, så sætter vi den ind i en formel lige om lidt, og så kan vi regne GMT ud. Hvis vi kigger på trekanten her, GMT og GG1, så tangens, jamen det var det lille stykke. Tangens til den her vinkel her, det er lige med GG1 delt med GMT. Og husk, at det er lovligt at sige det her, når vi har at gøre med små krængninger.
hvor at opdriftslinjen vipper omkring metacentrum. Så tager vi det her udtryk her og isolerer, eller får GMT over på den anden side. Det er bare, at vi bytter flash tangens til krængningen ned under divisionstegnet. Så har vi GMT, det bliver så lige med tyngdepunktsflytningen delt med tangens til krængningen. Og vi husker det her udtryk fra før. Tyngdepunktsflytning, det var lige med Q gange D delt med deplacementet. Det her, det indsætter vi så på den her plads her, og så får vi så det endelige udtryk her, som vi kan bruge til at beregne GMT med. Og det gør man så mindst 4 gange efter en plan, og det er der nogle regler, som foreskriver, hvordan en plan skal laves. Godt. Vi hopper hastigt videre. Vi skal lige snakke lidt mere om frie væskeoverflader. Og i sidste video, der nævnte jeg, at GMC bliver mindre, når vi har frie væskeoverflader i tankene. Og måden vi kommer frem til det, vi tager vores GMT, og så fratrækker vi det frie overflademoment af alle tankene til sammen, delt med skibets deplacement, og så dermed så bliver GMT mindre, og vi får det korrigerede GMT, det kalder vi GMC. Tyngdepunktsløftningen, og nu er det lodret, det var den her del af formlen, det var arealintimomentet gange med tankindholdets densitet. Det lægger man sammen for alle tankene på skibene. Gør det for hver tank. Tankene har ikke nødvendigvis samme tankindhold med samme densitet. Så for hver tank, der laver man det her regnestykke, så lægger man dem sammen, og så deler man til sidst med deplacementet for tyngdepunktsløftningen. Og det betyder så også, at KG, altså skibets samlede tyngdepunkt, det stiger, det hæves, når vi har en fri væskeoverflade, og det hæves så fra det oprindelige KG til KG plus GG1. Jeg har en lille regneopgave for at illustrere betydningen af frie væskeoverflader og noget, man kan gøre ved det. Og i det her eksempel, der prøver vi at tage en produkttanker, hvor vi forestiller os, at den har en tank, der er i hele skibets bredde. Og så prøver vi at lave et centerskot, således at tanken med det samme indhold, men så reelt bliver til 2 tanke med den halve bredde. Og hvad betyder det så for tyngdepunktsløftningen? Så skibet det har en tank, der er 24 meter bred og 20 meter lang. Og den er lastet med noget voks, og det har en densitet på 950 kg per kubikmeter. Skibet har et deplacement på 32.500 ton, og vi har en tyngdepunktshøjde på 9 meter og 32 cm. Så den første opgave, det er at beregne det fri overflademoment af tanken og beregne den korrigerede tyngdepunktshøjde. Nu så vi gjort det, så udruster vi tanken med et centerskot, og så gentager vi beregningerne. Og ser, hvad det betyder, når vi kan dele tank ind i 2. Og til det så hopper jeg lige over i MathCAD, hvor jeg har forberedt det her. Vi tager det første opgave nu. Først så skal vi have det frie overflademoment af tanken. Fra præsentationen ved vi, at i en firkantet tank, der har vi et arealintimoment på en 12-del gange længde gange bredde i tredje. Og det giver så 23.040 og en sjov enhed, der hedder meter i fjerde. Og når man ganger meter i fjerde med noget densitet, så går nogle af meterne ud med de her meter i tredje, og tilbage så står der så meter tons. Så hvis vi tager vores arealintimoment 23.040 meter i fjerde og ganger med densiteten af tankindholdet, jamen så får vi så et overflademoment på 21.888 meter ton. Og hvor meget får vi ud af det overflademoment? Jamen der skal man dele det med deplacementet. Altså når vi skal have tyngdepunktsløftning, så tager vi det oprindelige tyngdepunkt. Det var de 9 meter og 32 meter. Og så lægger vi til overflademomentet delt med skibets deplacement. Og så ender vi med et nyt lodret tyngdepunkt på 9 meter og 99
Og med andre ord, så har vi løftet tyngdepunktet, jeg kan lige prøve at regne ud her, med 67 cm på grund af de frie væskeoverflader. Så prøver vi at inddele tanken i to med centerskot, og så tager vi præcis de samme udregninger, men det der sker nu, det er, at vi har 2 tanke, så jeg lige siger gange 2 foran, og så til gengæld så bredden den bliver delt med 2. Og så kommer effekten af det her, når man har noget, der er delt med 2, der er opløftet i tredje. Det vil vi se lige om et øjeblik. Se, det nye arealintimoment er de 2 tanke. Der er 2 tanke, så det er lige 2 tal foran, og bredden har delt med 2 herinde. Altså en parentes omkring. Nu får jeg et arealintimoment, der er væsentligt mindre. Det er faktisk, hvis man regner efter, en fjerdedel. En fjerdedel af det oprindelige. Hvad betyder det? Jamen det betyder, at vi får et overflademoment på 5.472 megaton. Og det betyder, at vores nye lodrette tyngdepunkt for hele skibet, det er lige med 9 meter og 49. Hvor meget har tyngdepunktet løftet sig nu? KGC minus KG. Det har løftet sig lige knap 17 cm. Og før det løftede det sig 67 cm. Så ved at inddele en tank i 2 med centerskot, så kan man sænke tyngdepunktsløftningen med 50 cm. Vi hopper straks videre til GZ-koden, og så skal vi snakke IMO stabilitetskriterier lige om lidt. Lige for at repetere, når vi skal regne GZ-koden ud, så skal vi bruge MS-værdier eller KN-værdier fra skibets hydrostatiske data, eller hydrostatiske tabeller, hvad den nu end er udrustet med. Og GZ-koden, eller hvis det er MS-værdier, så MS-værdien den fremkommer ved, at man tager GMT gange sinus til en eller anden krængning, og så lægger man MS-værdien ved den krængning til, og så får man til den krængning, hvad nu GZ-værdien er. KN-værdier, når man har det, så har man afstand her fra kølens skæring med diametralplanet ud til opdragscenterets virkelinje. Den værdi den er højere end GZ. Hvor meget er den højere? Jamen det er sinus til KG. KG er her. Sinus til en eller anden krængning. Jamen det giver det her lille linjestykke her. Det her lille linjestykke trækker fra KN ved den krængning, og så får vi GZ. I praksis, hvordan kunne det se ud? Her er der et eksempel med MS-værdier. Og det kunne være, at MS-værdierne de er angivet ved de her krængninger her. 10, 20, 30, 45, 60, 75 og 90 grader. Det er meget forskelligt fra skib til skib, hvad de er angivet ved. Så der må man kigge i de hydrostatiske tabeller, og så tage udgangspunkt i krængninger. Så gør jeg noget, der føles lidt eksotisk for nogen. Så jeg angiver, hvad krængningen i grader, hvad det er i radianer. Årsagen til at gøre det, det er der 2 ting til. Et, det er Excel, når man bruger trigonometriske funktioner i Excel, sinus, cosinus, tangens, så bruger den radianer. Det er en. En anden, det er, når vi kommer til IMO stabilitetskriterier, altså lovkravene for, hvornår vi lovligt kan sejle fra havn, jamen så er de angivet ved radianer og ikke ved grader. Så det må man acceptere. Så til at starte med, så konverterer jeg graderne til radianer i en ny række her. Og så ved den aktuelle dybgang, så udtager jeg så skibets hydrostatiske tabeller til de her krængninger her. Hvad er MS-værdien for hver af de her krængninger? 10, 20, 30, 45, 60, 75 og 90 grader. Og næste linje, så udregner jeg, hvad er den korrigerede GMT, altså det vi kalder GMC. Vi tager højde for tyngdepunktsløftningen. Så tager vi GMC. GMC det er jo et tal, der ikke ændrer sig med krængninger. Og så ganger vi det med sinus til, hvad nu krængningen er heroppe, og så plotter vi det her ud af. Og så til sidst, fordi det er MS-værdier, så de 2 tal her, de skal lægges sammen. Den kommer af definitionen på MS. Så ved 10 grader, så får jeg så en GZ-værdi på
0,416 meter og så videre. Og jeg kan se, at jeg skal faktisk helt ud over 75 grader, før jeg får en negativ geset. Og det er altså plottet her nedenunder. Det er det, vi kalder en geset-kurve. I en særskilt video vil jeg vise et regneeksempel på, hvordan man laver sådan en geset-kurve helt fra bunden, og også kommer frem til at bestemme, hvorvidt stabilitetskriterierne er overholdt. Og så her til sidst, så kommer lovkravene til, hvornår kan skibet lovligt sejle. Og til at starte med, så skal man tegne geset-kurven. Og så er der nogle ting, der er interessante her. Vi har sådan et areal her, der hedder A. Det er fra 0 grader frem til 30 grader, og så under geset-kurven og ned til x-aksen. Hvad er det areal her? Det skal vi kunne arbejde med. Så er der arealet B. Det er fra 30 grader op til 40 grader og under geset-kurven. Nu er der angivet noget, der hedder angle of flooding. Og det er sådan, at hvis skibet krænger ud en vinkel, en krængning, der er mindre end 40 grader, og så hvis vi er ude i den vinkel, og der begynder at strømme vand ind af ventilationsspjæld eller den slags, så siger vi, det er angle of flooding. Hvis man har sådan et skib, så det her areal B, det er ikke ude til 40 grader, men så er det ud til, hvad nu den vinkel er, som vi har angle of flooding, og det vil afhænge af dybgangen. Det kommer vi ikke til at lege med det her kursus her. Så har vi, hvad er den maksimale geset, altså det er toppen af kurven her, har interesse. Godt. Og til at starte med, så har vi nogle arealkrav. Jeg nævnte de her to arealer A og B. Så den første areal, den skal have et areal på mindst 0,055 radianmeter fra 0 til 30 grader. Jeg hopper tilbage. Så husk, at grader kan også udtrykkes i radianer. Hvis vi lige går tilbage, så kan vi faktisk se, at 30 grader, hvor meget svarer det til? Det svarer til 0,525 radianer. 0,525, og den har en eller anden højde, geset her i meter. Man kan se den sådan tilnærmelsesvis trekantet, ikke helt. Det kan man regne ud. Viser jeg hvordan i min video med et regneeksempel, hvordan man regner arealet af den her bandit ud. Og så, når vi tager A plus B, A her plus B, altså op til 40 grader, de to arealer sammen skal have et areal på 0,09 radianmeter. Og så hvis man kigger på det sidste areal, altså kun B, det areal skal være på mindst 0,03 radianmeter. Og for lige at give en lille smule intuition, hvad er de der arealer for noget? Husk på, GZ, det er jo den oprettende momentarm. Og når vi krænger skibet ud, jamen, så arbejder vi mod det her moment, eller så at sige, vi har et moment og en krængning gennem en cirkel, og det betyder faktisk, at vi opsparer noget energi i skroget. Og hvad det betyder, det er, hvis nu der er en bølge, eller en meget, meget stor vindpust, eller ting i de baner, der rammer skibet, så afleverer det en masse energi til skibet på skibssiden. Og det skal så at sige overskride det her, for at skibet det krænger helt over. Hvis det ikke overskrider det her, så kan skibet modstå det, og så vil det bare krænge tilbage igen. Jeg fik ikke nævnt det sidste. Der er også et krav om, at stabilitetsarmen geset, den skal have en højde på minimum 20 cm ved en krængningsvinkel, der er lige med eller større end 30 grader. Så når vi kommer ud i 30 grader her, så må den ikke være på vej nedad. Så skal den være på 20, eller også så skal den være 20 lidt længere ud.
Den maksimale stabilitetsarm, altså det toppen her, den skal fremkomme med en krængningsvinkel, der er mindst 25 grader, helst over 30 grader. Og så det sidste lovkrav, det er den tværskibsmeter centerhøjde, korrigeret for virkning frie væskeoverflader, den skal være på mindst 15 cm. Tak for interessen. Vi ses i næste video, hvor vi laver et beregningseksempel på en krængningsforsøg, og så kommer der også en video med et beregningseksempel på at bestemme tyngdepunkter og overholdelse af skibets IMO's stabilitetskriterier.